Her har vi årgang 2018 kirsebærvin fra Frederiksdal, og den smager rigtig godt. Den har nogle fine noter af kirsebær, men også mørke frugter, altså brombær, måske lidt blåbær. Og det er ret spændende at drikke til noget chokolade. Og når man nu så tager her et stykke chokolade, som jo også er et fermenteret produkt, så sker der jo det med kakaobønnen, at den udvikler andre og flere smagsnoter end den oprindelige kakaobønne. Så en god chokolade, mørk chokolade, som den her, den passer rigtig godt til kirsebærvinen, fordi den har også de her mørke noter af frugter, som vi finder i kirsebærvinen. Og det er jo derfor, vi er glade for at sidde og drikke den med den her årgang 2018.